Søren Heisel, manden bag Danmarks bedste arbejdsklausuler. Jeg startede jo med en gang, hvor jeg tænkte om det med klausuler, det skal vi se at få et styr på fuldstændig. Og så bad vi om at få løsset den på salen af løren. Og der kunne jeg jo ikke køre hjem, da jeg kørte hjem den aften, efter vi havde lavet budgettet. Så tænkte jeg, yes, det er det. Så var nogen, der kom og sagde, de snyder jo godt nok på vægtskolen mange gange med lønsedler. Så hvad med, om vi kunne kontrollere dem? Og der blev vi enige om, kunne man det? Og så blev vi enige om et budget for lige at sende til skattevæsenet. Så var der en fræk journalist, der sagde, kunne vi ikke må Gentofte det her personfølsomme oplysninger, sådan noget, må man det? Og så skrev Skat tilbage, de var rigtig glade for vores oplysninger, for så kunne de komme ind i sagerne meget tidligere, end de ellers kunne. Og så kunne jeg jo ikke få armen ned igen og tænke, nu er den hjemme. Og det viste sig så, at vi fik lønsedler. Men var det de rigtige lønsedler? Vi havde nogle episoder med folk, der arbejdede 29 timer, fik de at vide. Og så kom der et nyt hold og arbejdede 29 timer, så de arbejdede mandag, tirsdag og onsdag. Og så arbejdede det et andet hold torsdag, fredag og lørdag. Og de pensionister, som vi har gået i kommunen, de kom og sagde, at det var de samme, der lavede af på pladsen af. Så det er i virkeligheden lige så meget at få styr på tingene fra start, og sikre sig, at man ikke går ind herude, når man har styr på tingene. Ja, når du skriver under på det, så ved du, hvad du går ind til, sådan at der ikke er nogen, der kommer og siger, at det vidste vi ikke noget om, det kunne I godt have sagt. Ja. Og jeg har det sådan lidt, at når 93% af kommunerne ikke har det, eller har EILO, for mig er der EILO-konventionen intet værd, fordi der er ingen kontrol, der er ingen konsekvens. Og hvis der ikke er kontrol, der er ingen konsekvens, så virker det. Og det har vi altså herude. Jeg er Søren Heisel, anden viceborgmester i Gentofte.